Der er fucking lige kommet et airdrop herover. Der er lige en bil, der har taget det. Fuck, man. Hvorfor skal vi være der lige at være airdroppet af? Det er fucking nederen. Fuck, solen kommer nu. Vi er næsten safe. No worries. Der er lige en bil, der er parkeret lige herovre ved det hus her, vi løber over mod. No shit. Det er dem, der har taget airdroppet. Det ser jeg. Ja, derinde i vinduet. Øj, jeg har ramt ham en gang, han har også ramt af nogen fra den anden Ja, jeg så nemlig godt, han blev ramt fra nogen fra den anden side af. Jeg har også ramt ham en gang, han er voldelig, han har gillisuit på. Der er safe lige her. Lige her. Også på bakken heroppe ved siden af mig, tror jeg også, der er safe. De løber nu, der løber en længere ned. Jeg ser ham ikke lige. Hvor er længere nede? Jeg knockede ham. Jeg ved ikke, hvor det er henne, så du sige, hvor det er henne. Nord 15, nede ved sådan en, Dernede. der er sådan en trappe på. Han, Okay, så helt dernede, okay. Ja. Fair nok. Han er stadig inde i det hus, der er han ikke? Det ved jeg ikke, det tror jeg. Jeg har nades også, hvis det er. Jeg får lige nogle painkillers. Jeg hører ham herinde, men jeg ser ham ikke. Jeg har nades. Så Er han inde i huset? det tror jeg. Jeg ved det ikke. Der er sådan et rum dernede for enden. Han kan godt kunne være i. Okay, men jeg kaster den væk, fordi jeg kan ikke få den. Ja. Jeg så ham. Han sidder inde i hjørnet. Ja. Skal ikke bare pushe ham? Vi er 3 mand. Jo, det er så op In the på. bathroom. Han kan ikke nå at finish os alle tre, altså. Han sidder derinde. Skyd ham! Kør ham! Fucking... Kør, han reloader! Ej, fuck. Nej, det mener jeg ikke. Wow. I var inde i rummet, og I ramte ham ikke. Jeg ramte ham, men jeg kunne simpelthen ikke... Wow. Wow. Ja, det var rimelig bad, det der. Det var der ikke fik ham fast, men jeg fucking tog mig ind i rummet, jeg dræbte ham ikke. Jeg skulle ikke have shotgun. Wow. Shit. Jeg fuckede op i mit... det var fordi jeg troede, at den gun jeg havde, den havde automatisk. Så jeg trykkede 3 gange, og så var den tilbage på single. Så skød jeg bare 1 gang. Fuck, så skulle jeg bare til at spamme. Wow. Det var rimelig bad, altså. Det er måske... Ja, men jeg synes også, det var synd for dig, og J-Rox, I bare skulle kigge på, hvis det var. Jeg klipper det lige hurtigt.